Jeg hedder Mia, jeg kommer fra SheZone, og jeg er en del af bestyrelsen. Det har jeg været i et års tid nu. Derudover så startede jeg som svømmeinstruktør og livredder i Hillerød Svømmehal, hvor jeg har været rigtig glad for at være. SheZone er en forening, der udbyder idræt for kvinder og piger. Vores kerneundervisning er primært svømning. Derudover har vi nogle forskellige landhold, der skifter lidt fra sæson til sæson. Det er både sådan noget som billedkunst, men også zumba er utrolig populært og noget, vi har udbygget rigtig meget her i de sidste par år. SheZones formål er at udbyde idræt til piger og kvinder, alle aldre og alle etniciteter. Derudover er det vores forenings lyst at skabe sociale bånd, og det er rigtig vigtigt for vores forening, at vi kommer sammen, ikke kun i idrætten, men også på et socialt niveau. Hvis nu alle i et parvis står og taler optimalt. I forhold til frivillige, der er vores PR-event-team også meget aktiv. Der er flere arrangementer for de frivillige. Vi har for eksempel vores afsluttende arrangement, der hedder Grill og Bobler, hvor det er meningen, at vi skal grille og få et lille glas danskvand med noget sirup i, eller noget asti, hvis man er til det. Altså mit bedste råd til foreninger, som gerne vil have succes, vil helt klart være at have en god hjemmeside. Fordi det er der, dine medlemmer vil gå ind og undersøge, hvad er du for en fisk? Og fremstår du professionelt? Fremstår du som en, de kan stole på? Og det er ekstra vigtigt for den her målgruppe. Derudover vil jeg sige, at det kan være rigtig vigtigt at have en personlig fremtoning på sin hjemmeside. Den her målgruppe, som så mange andre målgrupper, kan godt lide at have et ansigt på, hvem det er, de har med at gøre. Så gerne have en lille præsentation af, hvem er I, og hvad laver I i foreningen. Sådan så I er gennemskuelige. Der skal gerne være stor gennemskuelighed.